handler om en danse-cowboy-konkurrence, der skal være i weekendfester. Og der er en dommer. Konkurrence. Der er 2 hold. Holdene er lidt smule accepteret, fordi der er simpelthen så mange syge i dag. Men de har været så meget på. Det her det er eliten, der står tilbage. Og så siger han så guider Markus og selv. Klar? Godt. Velkommen til Cowboy Danse Battle. Her har vi hold 1. Cowboy hold Vildvesten. Der har vi hold 2. Kodrengene! Nu hold 1 starter. Det var hold 1, så er det hold 2. De snyder. Nej, vi gør ej. Jo, I gør. Hvad gør de? De stepper. Nej. I skal dø. Stop. Vi gør det på en anden måde. Vi planlægger en duel. Vælg en for hvert hold. Hold 2 starter. Jeg må ikke få min... Jeg har fået fint tøj på. Jeg må ikke få min kone. Men det var sur. Så er det hold 1's tur. Jeg tisser et bukser, når jeg er bange for at dø. Så gør jeg det. Stille på ryggen, tag 10 små skridt. Skridt må I skyde.
velkommen til den her fantastiske cowboy danse konkurrence, hvor vi har 2 hold, og vi har simpelthen hold herovre. Okay, vi starter herovre. Er I klar? Godt. Hvad var det nu, I hed? Kan I sige det en gang til? Kodrengen, mine damer og herrer. Og vi går i gang nu. Hvad har vi gjort? Vi stikker. Hold så nu! Du bliver væk! Og du bliver også væk! I er nu vigtigt. Jeg har aldrig i min 20-årige karriere været udsat for det. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Der er ikke andet at gøre, end I skal simpelthen mødes i duel her til det. Vinder. Danse kommer battlen. Plus den andens liv. I går derned. I går herned. Så. Jeg må ikke få blod på trøjen. Nu har du vaskemaskinen. Jeg skal have følelser. Så må jeg jo gøre det. Jeg tænker tørre. Så er det hernede. Vi skal lige høre, hvad de aftaler. Jeg skal tisse. Jeg går ikke, fordi jeg skal på ferie. Så må jeg jo gøre det. Okay, mine damer og herrer, der sagt de 2 herrer her. Vi vender med ryggen til hinanden, og så lader vi lige publikum tælle 10 skridt lige om lidt. Og det 10. skridt, hvor I venter om at skyde. Er reglerne klar? Er I klar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2